Her er et eksempel på 2 styrkeøvelser med de her 2 bænke. Jeg starter herovre. Sætter sig langsomt ned, ligesom man skal sætte sig ned på en stol. Ret ryg her. Og så knæene peger ud efter tæerne. Langsomt ned. Og langsomt op. Og det der er vigtigt, det er, at man er lige så lige og lige så stiv som en planke. Jeg prøver. Op her. Ingen hængekøjer. Lige så lige, lige så stiv som en planke. Gå stille, roligt rundt om stenen her. Ryggen godt ind mod, op med benene. Så hæver man og sænker man benene stille og roligt her. Hvis der skal lidt mere modstand på, så kan man tage benene hele vejen op, i stedet for at bøje. Så man tager fat på barren, og så kan man enten komme halvt op, eller helt op. Jeg prøver. Halvt op. Så langt op som man kan. Man kan også komme helt op. Vigtigt, at man har 90 grader i forreste og bagerste knæled. Jeg prøver. Hvor vi sætter baglæns op i ribbenhoppen. Jeg prøver. Når man kommer op, så holder man lige spændingen 2-3 sekunder. Langsomt ned igen.